Hej, jeg har valgt at arbejde med opgave 2, som går ud på, at jeg skal bevise det her andengradspolynomie, som siger fx er lige med ax i anden plus bx plus c, der er f-mærke x er lige med 2ax plus b. Og det vil jeg gøre ved hjælp af tretrinsreglen, som jeg har skrevet her, hvor det går ud på, at først skal jeg fokusere på min tæller, for at komme frem til funktionstilvæksten. Dernæst så vil jeg kigge på hele brøken for at komme frem til differentkvotienten. Og til sidst så skal jeg finde grænseværdien, som så er min differentialkvotient. Det vil sige, at jeg starter med trin 1. Og her vil jeg gerne så skrive min ligning til sekanthandling, som jeg så skal bruge for at få den her funktion ind i min ligning. Og den her ligning, den hedder f-mærke x er lige med f x plus h minus fx divideret med h. Så jeg får min funktion ind i den her, så det kommer til at se sådan her ud. Delta f er lige med ax plus h i anden plus bx plus h plus c minus ax i anden plus bx plus c. Nu vil jeg gerne have reduceret det her udtryk så meget som muligt. Så jeg vil starte med at kigge på den her, og der kan jeg ligesom fjerne mine parenteser. Og det der er en minusparentes, så vil de her fortegn ændre sig til minus. Derefter så vil jeg gerne gange b ind i den her parentes, for også at fjerne parenteserne. Og til sidst så vil jeg også gerne gange den her ind i parenteserne, og det gør jeg så ved at bruge første kvadratsætning. Så jeg starter med at fjerne de her parenteser, så den kommer til at se sådan her. A gange x plus h i anden plus b gange x plus h plus c minus ax i anden minus bx minus c. Nu vil jeg så gange ind i den her parentes, så det vil se sådan her ud. A gange x plus b i anden plus bx plus bh plus c minus ax i anden minus bx minus c. Så mangler jeg kun at få fjernet den her parenteser, og det gør jeg så ved at anvende første kvadratsætning, som så er a parentes a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Det vil sige, at den kommer til at se sådan her ud. Er lige med ax i anden plus ah i anden plus 2axh plus bx plus bh plus c minus ax i anden minus bx minus c. Så nu skal jeg så se, hvad der kan gå ud med hinanden. Og jeg kan starte med at se, at jeg har en plus c, og jeg har minus c. Så de her to vil kunne gå ud med hinanden. Så har jeg min ax i plus ax i anden, minus ax i anden. Så de her kommer også til at gå ud med hinanden. Og så har jeg min plus bx og min minus bx. Så det kommer også til at gå ud med hinanden. Så den kommer til at se sådan her ud. Lige med ah i anden plus 2axh plus bh. Så er jeg færdig med mit trin 2, som altså det her jeg skal kunne arbejde videre med. Så nu i min trin 2,
så vil jeg så kigge på hele bryggen. Det vil sige, at det her lige skal divideres med h. Altså, at vi kigger tilbage på hele bryggen. Det vil sige, at det her skal op på tælleren, og så har vi nævneren. Så det vil se sådan her ud. AH i anden plus 2AXH plus BH. Divideret med H. Da man kan se, at H er ligesom gang n i hver led, så kan jeg lige så godt fjerne H herfra. Og så også herfra, sådan at jeg også fjerner i anden. Det vil sige, at H kommer til at stå ud foran en parentes, som jeg kommer til at lave. Så det vil se sådan her ud. H parentes AH plus 2AX plus B divideret med H. Og da jeg kan se, at jeg har en H i tælleren og en H i nævneren, så ved jeg, at de her to så kan gå ud med hinanden, for at reducere den endnu mere. Så jeg kommer til at ende med AH plus 2AX plus B. Nu er jeg færdig med trin 2, og for at komme videre til min trin 3, der skal jeg så, jeg tager lige et nyt papir. Og i min trin 3, der skal jeg så lade H gå mod 0. Det vil sige, at jeg har AH plus 2AX plus B. Jeg kommer lige til at vende fejl og skrive minus, jeg mener plus. Ja, plus B. Det vil sige, at nu vil jeg jo gerne have, at H skal gå mod 0. Og det gør jeg så ved at gange A med 0, da vi har jo et H her. Og når man gør det, så får jeg jo ledet væk, fordi at jeg ganger A med 0, og det kommer jo så til at ikke være noget, så den kommer til at gå. Det vil så sige, at hvis jeg lige skriver det ind på den her måde, AH plus 2AX plus B, der går jo vores AH ud, når den går mod 0. Jeg glemmer 0. Når den går mod 0, så er den ikke noget mere. Det vil så sige, at jeg ligesom har fundet ud af, at min afledte funktion, den så kommer til at hedde f mærke x er lige med 2ax plus b, når h går mod 0. Og på den måde er mit bevis bevist.